Regner det derinde? Det regner også herude. Det regnede faktisk over hele skoven. Der var en tordenby på side 71. Og på side 73 var der næsten et skybrud. Det regnede, og det regnede, og det regnede. Og regnen faldt og faldt og faldt, den ville ikke stoppe. Og vandet steg til Grisling seng heroppe. Den stakkel han blev bange, da han fik røde tær. Så han sprang op på stolen og skrev det budskab her. Hjælp! Grisling, mig! Han lagde det i en flaske, og det flød hurtigt væk. Og regnen faldt og faldt og faldt, så Grisling måtte øse. Han var ikke glad for alt det vand, men det blev ved at pøse. Og regnen faldt og faldt og faldt, og ændrede på facaden. Og pludsede fast med sin honninglast. Jeg må da redde maden. 10 krukker har han reddet, det var den rene løg. Men netop som han spiste, kunne han ikke flytte sig. I en honningkrukke blev han virkelig godt på vej. Og regnen den faldt ned, ja den regn faldt ned. Og skoven blev mere og mere oversvømmet. Men vandet kunne ikke nå op til Jakobs hus, så der samledes de alle sammen.